Sidste gang, der vurderede vi altså alle Ronaldos mål i 2023, og i dag, der skal vi selvfølgelig videre til den anden, eller den næste i rækken i hvert fald. Vi skal selvfølgelig videre til en omgang Messi, og jeg vil allerede starte her med at sige, at Ronaldo er the GOAT, og hvorfor er han det? Det er fordi, at der er ingen Messi-fans, der tydeligvis gider at expose Messi. Fordi alle videoer, der er med Messi i 2023, er alle mål og assist i 2023, og ikke bare alle mål. Så der tænker man lidt, er det fordi, man ikke har lavet nok mål til, at man kan få en hel video af det? I don't know, men vi har selvfølgelig lavet systemet, som vi plejer at lave. Vi har godt mål, vi har tab-in, og vi har straf. Og når assistene så kommer, så indrører vi bare dem, og så reagerer vi bare lidt på det. Ikke? Sådan lidt hygge og alt det der fisk der. Husk nu at subscribe til Mattemus kanal. Det vil jeg sætte pris på. Lad os gå efter de 10.000 subscribers. Det er sikker på, at jeg vil sætte pris på. Det er jeg faktisk 100% sikker på. Jeg er sikker på, at JK vil sætte pris på det. Jeg er sikker på, at der er mange, der vil sætte pris på det. Så ved du hvad? Lad os da bare komme i gang. Wow, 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 wow. Rolig, rolig, rolig. Hvad vi har? Den talt. Jeg giver den tab-in. Jeg giver tab-in på den der. Jeg kan ikke give mere. Det kan jeg ikke. Jeg nægter det. Som sagt, jeg er lige så fair over for Messi, som jeg er over for Ronaldo. Tab-in. Tab-in igen. Godt mål, godt mål, godt mål. Se, nu er vi i gang. Han skulle lige i gang, Messi, men nu er han her. He has arrived. Og der er endnu et godt mål her, jo. Det var faktisk et ret vigtigt mål for PSG også, valg imens, så lige for at putte ind i kontekst på det. Ikke dumt. Ja, det er et godt mål. Ej, slap du af, det er tæp ind. Come on. Jeg vil faktisk sige det, okay. Nej, men jeg sagde det også med Ronaldo-videoen, eller sådan. Der var også nogle tidspunkter, der var på et tidspunkt med et indlæg, hvor jeg faktisk skærer med godt mål, hvor nogen måske vil se det som tab-in. Jeg giver faktisk også det her godt mål. Jeg synes bare, det er godt afsluttet, det er godt kommet ind. Sådan, det er ikke sådan helt tab-in, han skal selv også komme ind. Så jeg giver den til ham. Hvad har vi her? Et frispark. Og det er et godt mål, det kan der ikke være nogen tvivl om, Messi. Bror, man. Prøv at se, I'm the king. I'm the fucking king, dude. Og det er endnu et godt mål. Manden er brandvarm på de gode mål. Jeg er lidt spændt på at se, hvor mange mål han har. Fordi at den her, den hedder All 40 Goals and Assists in 2023. Endnu et godt mål. Endnu et godt mål. Han er brandvarm. Der har ikke været nogen straf indtil videre. Det er lidt... Jeg er lidt overrasket over. Jeg kan ikke give den her tab-in, fordi jeg har ikke rigtig kontekst på den, så jeg giver den et godt mål. Måske vil nogen være uenig med det. Det er vel ret godt løbet. God afslutning, snyder keeperen. Jeg synes, det er fair. Jeg siger tab-in. Måske er jeg lidt for hård ved Messi nu, men jeg siger faktisk tab-in. Det var ikke fordi, det krævede super meget af ham, det der. Hvad har vi her? Manden han dribler. Manden han får den tilbage. Godt mål. Det skulle godt spille af Mbappé og Messi. Det ville nok de to ikke fik mere ud af det PSG. Men holdet var jo heller ikke sådan super imponerende anyways. Godt mål. Jeg mener ikke det der, det er tab-in. Det gør jeg ikke. Så må jeg sige, hvis I er uenige, hvis I gerne vil have status, så kan jeg jo sige efter 13 ting, at vi har 9 gode mål. Vi har haft 4 tab-ins. Vi har ingen straf endnu. Så. Right, this guy, altså han har været 35 eller sådan noget efterhånden, og han gør stadig de her ting her. Wow, wow, wow. Endnu et frispark. Nu er han allerede i Miami, altså hvad foregår der? That's very nice, very, very nice. Det ser også bare vildt ud. Ej, den ligger godt. Wow. Ej, det er præcis. Busquets op til Messi. Jeg giver tab-in. Det bliver jo nødt til. Hvis han afslutter før, hvis han får den ind i første omgang, så giver jeg godt mål. Men det endte jo med at være tab-in.
Det er jo ikke et godt mål, det der. Også lidt held med sig. Det er sådan lidt et klamt mål. Så lidt prolog-agtigt. Det bryder jeg mig ikke om. Og manden han laver Iron Man jubelscener, det ved jeg heller ikke lige om jeg er fan af Messi. Messi, der skal du nok bare lige... Ja, okay, der skal du fuck lidt af faktisk. Hvad har vi her? Er det måske hans første assist, eller hvad? Nej. Tab in. Men det er godt spillet. Crazy. Hvad har vi her så? Nu løber han igennem med bolden. Hvor skal han hen? Måske skal han ned med modstanders bold. Måske så skal han ikke. Okay, så det var bare et replay. The fuck? Så jeg blev skamet. Jeg blev straight up skamet der jo. Jeg tror det var et andet mål. Hvad har vi her? Så er det Taylor. Lægger han til Messi. Se. Der må jeg altså bare sige. Jeg synes det er godt løb. Jeg synes det er fed timing. Jeg synes det er en fed afslutning. Jeg kan ikke give den der tab-in. Jeg synes det er et godt mål. Og så må folk kalde mig en hater. Folk må kalde mig en hater, Ronaldo. Men jeg giver godt mål til Messi. Se, han når lige at reagere. Altså sådan. Det er faktisk først der. Der er han sådan. Wow, vent. Du har bolden her. Vent. Der er også sådan. Zoom. Så kan jeg lige løbe igennem her. Vi tager den lige bare, fordi det er meget sjovere. Så zoom. Så kan jeg få den her, og så kan jeg plukke den ind, right? Og så ser det. Bang! Bang! Han reagerer på det. Whoosh! Og der er han løbet, og der er... Er der offside? Han er der, og de der. Der er ikke offside! Fremragende. Det skulle i orden. Hvad har vi her? Det er en god afslutning, men jeg synes det andet mål var federe. Jeg giver ham en tab-in for den der. Jordi Alba. Øj, den helt klassiske. Det er selvfølgelig et godt mål, det der. Men det er den helt klassiske jo. Den er helt god gamle. Det er sgu i orden. Den blev vel godkendt så. Ellers havde han vel ikke været med. Er der endnu et frispark? Manden han scorer på... Frispark til højre og venstre. Det er et godt mål jo. Så jeg tror ikke der kan være nogen... uenighed om. Det er crazy. Hvor er hans assistant? Jeg troede han havde assistant. Men det kan godt være det først kommer senere i videoen. Det er tab-in det der. Men det er fint nok, hvis vi bare får alle målene i første omgang. Så har han scoret 22 mål indtil videre, ja. Okay. Jeg tror ikke, der er mange tilbage, dog. Messi? Nej! Tap in? Okay, slap nu. Det skal jeg. Damn, det er en clean afslutning. Sikkert også dårlig movementspil, men det er bare clean. Det ser bare clean ud. This guy. Unstoppable. Fair. Ja, det er sgu fair. Damn. Men også bare, ja, der er nogen, der rammer bolden. Han ved alligevel stadig lige, hvor han skal ramme den henne. For at gøre det, jeg synes, det er imponerende. Det er en crazy aflevering, han ligger der, by the way. Det er tap in. Jeg bliver nødt til at skrive tap in, men det er et godt mål. Fordi hvis vi får den fra en anden vinkel også, så går det op for folk, hvor crazy afleveret det der er. Det er ikke for den vinkel, jeg tænker på. Ej, hvis vi ikke lige får overblikket derfra. Fuck, det er ærgerligt, fordi det er... Der! Den her! Prøv lige at se den! Oh my god, dude! Vanvittigt!
abajo con Messi. Acá está el zurdo. Endnu et fucking frisparksmål. Wow, wow. Jeg vidste ikke, at han havde scoret så mange. Jeg tror bare, han har haft sådan lidt whack over i forhold til mål. Men vi må vel også nå slutningen nu i forhold til mål, tænker jeg. Nej, okay. Det var fandme også et godt mål. Hold da kæft. What the fuck? Det er sygt afsluttet jo. Hvad har vi her? Har vi mere? Hvad fanden er der foregår? Hvor mange mål scorer han lige? Jeg tror faktisk, han havde lavet flere assist, end han havde lavet mål. Åh, oh, okay, nu kommer alle assist, men så behøver vi jo ikke at se dem. Jeg troede, de ville blive fordelt nu over det hele, så man ikke kunne sådan sortere i det. Men nu gik det jo lige pludselig op, og videoen er blevet 11 minutter, så jeg tænker da, det er sgu da fint nok. Status for i dag lyder følgende. 19 gode mål. 9 tap-ins. 0 straffe. Altså, umuligt. Har manden ikke haft et straffe i år? Seriøst? Altså, er der noget, jeg misser her? Hvad fanden er det, der foregår? Har han haft 0 straffe? Det synes jeg lyder weird. Hvis han var i PSG og Miami nu, Argentina. Ja, VM, det var jo sidste år. Det var 2022. Nå, jamen, det kan selvfølgelig godt være. Jeg ved ikke, om Messi er tilfreds med det her. Det må vi jo lige... Jeg skriver en Insta DM til ham, og så skal jeg nok update jer på det, selvfølgelig. Det var alt herfra. Jeg håber, I kunne lide min meget ærlige... vurdering af alle Messi's mål for 2023. Og hvis vi skal fortsætte med det med at lave det med forskellige spillere her i januar, så skal du gerne ned i kommentarfeltet. Smid gerne like på den her video. Og husk at sige til jeres mor, I elsker hende. Eller jeres far. Gør det til jeres familie. Det er vigtigt. Kom on now, dog.